bliver stillet op. Nu mangler vi bare nogle stue, så vi kan komme i gang med borddækningen. Det er godt. Det har I også, kan jeg se. Jeg kan ikke lide, at du tager et billede af os, når vi laver noget. Nej, det gør jeg heller ikke. Det gør jeg nemlig. Stilhed for stormen. Rigtig hjertelig velkommen til Landsforeningens formand, Birgit Bjerg Clausen, til regionens formand, Leif Madsen og Helle, til repræsentanterne fra vores venskabsbygger, formand Anders og Kiki Tull fra Leksand, Jack og Tissa fra Lillehammer, og til gruppen Nordborg, og til alle de gæster, der i aften er kommet for at fejre vores 50-års jubilæum sammen om en festlig aften for os alle, vil jeg herved medgive John foreningens ildsjæl ordet. Ja, jeg siger tak. Tak til Birgit, og tak for gaven og de fine ord, Birgit. Det er for galt. Jeg vil ikke trætte jer med for lang tale, men der er et par ting, jeg meget gerne vil fremhæve. Jeg er bare rolig. Det var blankt det sidste. Jeg synes, at vi skal starte med den første sang, der står i programmet. Den skal jeg indrømme. Jeg har valgt den, fordi det var den, der blev sunget ved foreningens stiftelses generalforsamling i 1959, som er, den hedder ikke, men den starter som dybest grøn, kan jeg altid klare os med. Endnu en gang, velkommen alle sammen. Modtog den nye forening medlemskortene til Landsforeningen. Og gennem årene har repræsentanter fra foreningen ydet et værdifuldt bidrag for Folkedansersalen. Ikke mindst John Jensen, der siden 1969 har siddet i foreningens bestyrelse, først som sekretær og de seneste mange år som kasserer. Ligesom han en årrække bestred den meget vigtige og tidskrævende post som kasserer for Landsforeningen. Med ønsket om en fortsat god fest bliver på vegne af Landsforeningen Danske Folkedansere ønske formand Birgit Tønnesen, den samlede bestyrelse og alle medlemmerne af Hørsholm Folkedanserforening et hjerteligt tillykke med jubilæet. Och sen är det också en bok om läxa. Och sen är det så att i Sverige, här brukar vi, när någon fyller år eller jubilerar, då tar vi ett fyrfaldigt leve. Man säger alltså hurra 4 gånger. Och då brukar man stå upp också. Så då får ni resa om. Och då tar vi ett fyrfaldigt leve för Hörsholms Folkdansförening. Men lever, hippi! Hurra! Hurra! Ja, det är jättebra. Tack ska ni ha.
undskyldt mange gange fra Oline, for de sendte mig en mail for et par dage siden og sagde, at desværre kommer vi ikke, kan jeg hjælpe jer? Og så skrev jeg jo tilbage, det kan jeg godt. Så jeg har fået her et stykke papir, som de har sendt mig en mail på, hvor det hele står på finsk. Det kan være godt, det skal være her. Og det jeg skal lige til at sige fra Oline, det er tillykke med de 50 år. Den 18. skulle vi hilse mange gange fra Finland.